Så jeg skal spørge om en anden ting. Den her fornemmelse af, at man godt mærker noget. Der er noget, man godt ved. Man ved det godt, men man gider ikke vide det. Hvad er det, du ikke siger? Hvis du står et sted, hvor du ligesom... Du kan bevæge dig fremad, eller du kan tage afstand. Hvis nu vi lige går, men vi går mod det. Vi går mod kærligheden til os. Hver især. Hvad er det så, der sidder her, som du måske vil brække dig over? Eller som bare sådan... Og hele din krop venter bare på... Kom nu, sig det nu. Gør det nu. Gå nu med det. Hvad er det, du ikke siger?